Dette er Mikkels bolig sammen med hans kæreste Thor. De er homoseksuelle, og de bor i den her lille lejlighed i Ørum. De har verdens bedste venskab, men også kærester. De elsker hinanden meget højt. Og de har for det meste sammenhold og venskab. Har du nogle problemer med dine forældre om din seksualitet? Mine forældre synes ikke godt om det. Og det er virkelig forfærdeligt. For jeg vil kun have min Thor. Hvad synes Thor om, at I er bøsse sammen? Fuck dig. Thor, hvordan kan du sige sådan noget? Ja, Vi har haft et lykkeligt forhold i mere end 2 år. Hvordan har det gået for din Thor? Mikkel løb sin vej. Hvad synes du om, at din søn er homoseksuel? Jeg kan simpelthen ikke forstå det. Han kan godt lide at få pølser og hotdogs og alt sådan noget op af sin dumme røv. Bare sådan, jeg kan ikke forstå det. Jeg er selv lesbisk, men det er lige meget. Det er ikke det samme. Så du synes, det at være lesbisk, det er mere okay, end at være bøsse? Ja, fordi hvad vil du hellere? Stikke en pølse på røven, eller slikke noget kebab? Ved du hvad, det er fandme en god pointe. Tak for interviewet.